babyfanen. Og nummer 3 kommer nu. blev Camilla Kofod Stender fra København. Nu skal jeg give krammer til de andre. Nå, det var godt. Nummer 4 blev Selma Fagner Holmgaard fra Tornby. Nummer 5, Annika Hellebro fra Tornby. Nummer 6, Masha Knudsen fra Gentofte. Nummer 7, Selina Holst fra Tornby. Nummer 8, Molly Kadin Schell fra København. Amalie Sagidal Hansen fra Rødovre. Annika, hun skal sgu da ikke være der. Trine Saltorp Jørgensen fra Gentofte. Anna Latam Adamsen fra København. Nina Kjell fra Hvidovre. Nummer 13, Pauline Ringgaard fra Rødovre. Nummer 14, Olivia Kola Jespersen fra Gladsaxe. Og nummer 15, Tam Berkovits fra Tornby. Blomster i Helsingør, og der er en ekstra gave til nummer 4 fra Green Gate. En taske, og til sidste pladsen er et krus fra Green Gate.